godt lige sige, at det her, jeg har i panden, det er altså fordi, jeg har tisset af hele mig, og det ligner sådan noget gammel rynkehud. Det er det ikke. Indenunder er min naturlige, smukke, ungdomlige hud, jeg jo stadig har. The one and Jimmy og jeg, vi sidder simpelthen i Spegæres nye haveområde. Der er krokodiller og alt muligt. Det er utroligt smukt. det skal der prøvekøres. Ja, det skal. Hej igen. Jeg får en nedstil. Jeg skal bare finde ud af, hvordan den stopper det her. Yes, nej, og så et billede af krokodiller. Onsdag. Det er onsdag i dag. Det er onsdag. Ved du hvad? Fuck det. Ja. Så vi har jo godt med det. Vi har jo ikke været bade endnu. Det er også lige meget. Vi skal også være bade. Ja. Og lige have lov at sige, at vi ikke været bade endnu. Men det er meget fedt billede, det du har sendt på Facebook der, med at vi står der og danser. Det er super fedt. Det er fedt billede, er det ikke rigtigt? Jo, det er. Hvorfor skal jeg have de der... hvorfor skulle jeg pile mig i panden? Pyt med det. Nyd livet. Vi ved aldrig, hvornår det slutter. Ingen gang for alle, mand. Altid, mand. Man ved aldrig. Altid. Og man har aldrig en skide styr på, hvad der hvor og hvorfor. Og der er iskold øl i Netto i Spegærcenteret. Jeg tror nok, det er også det eneste sted, de har koldbajer, mand. Det er det eneste, der køler øl ned. Vi ses. Hej.